Og tusind tak for invitationen, og tak for at være med her i dag, og jeg glæder mig også til ligesom at høre jeres bemærkninger, så bryd endelig ind, hvis det er. Også i forhold til, hvis jeg bruger nogle ord, som er lidt for danske, så kan vi finde en fælles skandinavisk term for noget af det her. Det er jo ret teknisk. Men helt kort om os i SIP-fonden er en lille almennyttig fond. Vi arbejder med projekter, hvor vi analyserer, hvad skal der til for at nå den grønne omstillingsmålsætninger. Så det er både på landbrugssiden, men det er også på infrastruktursiden i forhold til energi, vindmøller, solceller og den slags. Men biogas og biokul fylder også rigtig meget. Det kan også være andre ting, der kan bidrage til den grønne dagsorden, som vi arbejder med. Men sidste år, i januar i år, blev vi færdige med et stort projekt omkring biokul, hvor vi har prøvet at kigge på, hvad er op og ned i biokul, både reguleringsmæssigt og det tekniske og andre ting. Så det vil jeg kort gå igennem, og så er det også meningen, at vi skal snakke lidt om klimakreditter, territorial opgørelse, double claiming og den slags. Så det vil jeg komme ind på undervejs. Skal vi se, om jeg kan skifte. Sådan. Ja, biokul er jo mange ting, og det som vi har arbejdet med i SIP-fonden, det er mest af alt det, som I kan se på den her skitse med biomasser, input fra spildevandsslam, fra restfiber fra biogasanlæg og husdyrgødning, og så halm. Og det kan man jo så lave pyrolyse på, og ud af det kender I, så kommer der de produkter, som er skitseret på sliden. Og det vigtige er, at vi altså får de her CO2-lagringer i biokullet, hvis vi for eksempel graver det ned i, eller anvender det i jordbrug. Og det er det, der har gjort det politisk interessant i Danmark. Det kommer vi videre ind på. Til højre på slidet, der kan I se de ting, som vi har undersøgt i vores analyse. Så vi har været sådan rimelig bredt omkring, lige fra at kigge på, om der er biomasser nok i Danmark, til at man kan lave biokul i stor skala. Det er der. Og vi kan også komme af med dem igen, kan man sige, i landbrugsjord. Vi har også en god klimaeffekt. Det har vi også været inde og trykprøve. Er klimaeffekten, som man regner på, der har vi haft danske forskere til at kigge på det. Business casen ikke mindst, og de her klimacertifikater, som vi kommer tilbage til. Så har vi også kigget på de regulatoriske barrierer. I Danmark har vi nogle ret store regulatoriske barrierer, og det er mest af alt, at vi ikke har noget regelsæt for at udbringe biokul i landbruget. Så ligesom vi har nogle regler for, hvordan man må udbringe slam fra spildevandsanlæg eller aske, når vi brænder halm af, så har vi ikke nogen regler for, hvordan man må udbringe biokul. Og vi har ikke nogen standarder for, hvad biokul er i den forbindelse. Det er noget, som myndighederne er opmærksomme på og arbejder med pt., men det er noget, som lige nu er en barriere for, at man vil gå ind og investere i det. Fordi der er jo selvfølgelig også, det kender I også, en snak om, at der kan være uheldige tjærestoffer eller noget andet i biokul, som man nødig vil have ud i landbrugsjord. Så af den grund, så er der stadigvæk lidt usikkerhed, som kan gøre, at nogle investorer, de venter indtil den usikkerhed er væk. Det regner man med, at der går et års tid eller halvandet med at få udredt i Danmark. Der findes masser af internationale studier, der viser, at hvis man laver pyrolysen på en korrekt måde,
så kan man komme omkring det og undgå tjærestoffer og undgå ophobning af andre uheldige ting. Men de danske myndigheder vil altså have nogle danske studier også. Så det pågår lige nu ved Danmarks Teknologiske Institut, eller Universitet i København. Ja. Og så har vi selvfølgelig også været inde og kigge på de samfundsmæssige gevinster ved det her, og det er også noget af det, som jeg lige vil vise lidt videre om. Men jeg tænker, vi kommer til at, på det her tidszone, vi har, så kommer vi til at dykke ned i nogle enkelte af de her ting. Men I må gerne spørge til de andre ting også selvfølgelig. Så værdikæden, den tror jeg også, I kender, mange af jer. Og i Danmark, så er det jo sådan, det starter med, at der er nogle landmænd, der har nogle restbiomasser. Enten noget halm, eller noget husdyrgødning, eller noget fra noget biogasanlæg, som engang har været husdyrgødning eller halm. Og så er der det her spildevandsslam også. Og det kommer jo tilbage til landmanden igen i form af biokul. Og så er der nogle produkter, der går til noget energiproduktion også. Og så er der nogle certifikater, som vi skal kigge lidt på, hvordan det foregår i Danmark. Og hvordan vi opgør det. Så er der så den her CO2-lagring, og det er jo det, der er politisk interessant. Og derfor den danske regering har gået så massivt ind i at investere i den her industri. Det er fordi, at det er billigt i forhold til andre industrier, og det kommer jeg også lige tilbage til, hvorfor den danske regering ser det som billigt. Men teknologisk så er vi udviklingsmæssigt stadigvæk sådan ikke højt op på trappestigen. Det kan også være, Søren han kan fortælle mere om det, men vi er jo et sted nu, hvor vi stadigvæk har nogle anlæg i Danmark, som tester og også kører ret fint og stabilt og sådan, men der er stadigvæk nogle læringer, vi kan gøre os. Men omvendt så kan man også sige, at de nyeste anlæg, vi har fået op i Nordjylland, som Søren har været involveret i, de er fuldskala anlæg nu og kører i fuld drift, næsten i hvert fald. Og så har vi så fået den her politiske aftale i Danmark, som I sikkert har hørt lidt om, som er en kæmpe aftale, hvor man både har den grønne side, altså naturbeskyttelse, og landbrugsinteresserne via Landbrug og Fødevare i Danmark, samlet ved bordet sammen med regeringen og andre parter, og så har man så fundet en aftale om, hvordan man skal komme i mål på den grønne omstilling af dansk landbrug. Det er jo en CO2-afgift, som I kender, sikkert har hørt om, som ligger i 2030, skal den fases ind. Men det involverer også et stort spor omkring pyrolyse og biokul. Og der er en kæmpe tilskudsordning, som bliver knyttet op til produktion af biokul. Og den bliver først søsat i 2027, men myndighederne er allerede gået i gang med at kigge på, hvordan skal sådan en tilskudsordning se ud. Og der kigger man på nogle hovedprincipper, der hedder, at det skal tildeles pyrolyseanlægget, som skal byde ind med noget, hvor meget pyrolyse de kan lave, hvor meget CO2 de kan fange i biokul. Det er den ene del, og så den anden del, det er, at der skal være et krav om, at det skal udbringes på dansk landbrugsjord og gemmes i dansk landbrugsjord, så at sige. Så det er den model, man arbejder med. Det er der selvfølgelig nogle ting, der skal afklares omkring, specielt i forhold til EU og statsstøtteregler, som man kigger ind i lige nu. Men det er noget, man har gjort før, kan man sige, fordi man har lavet lignende CCS statsstøtte på andre ting omkring BECS og DAX. Så det er den vej, man kigger. Og målsætningen, det er jo så, at vi får op omkring 50 nye store anlæg i Danmark. I kan se på Danmarkskortet ovenover, at vi har 12 i forvejen, men det er kun få af dem, der er store nok til, at man ligesom kan sige, at der er en stor produktion.
Så vi skal op og have 50 mere af de helt store anlæg for at ligesom nå de politiske målsætninger. Og nogen drømmer jo også om, at vi skal have flere anlæg. Så det er stort, det som man politisk har sat sig for. Og man kan sige, i regeringen, altså der er ikke nogen plan B, så man satser det hele på, at man kan fange kulstof billigst og bedst, og at det lykkes med pyrolyse og biokul. Så er der det her med opgørelsen af klimaeffekter, som I også har snakket meget om jeg ved, der har været meget snak om det i Sverige også, og sikkert også i Norge, og vi har også snakket meget om det i Danmark, og jeg vil sige, når man først hopper ind i den her verden, så første gang, så kan det være noget forvirrende, fordi der er forskellige måder at anskue det her på. Men vi har ligesom 2 spor i Danmark. Det ene, det er det her territoriale emissionsopgørelser, som vi jo skal opfylde i forhold til vores krav i Paris-aftalen og på EU-niveau. Nemlig at vi skal nedbringe vores udledninger i forhold til en baseline. Og det kan man jo opgøre ved at man kigger på, hvad sker der af optag og udledninger inden for Danmarks geografi. Så importerer vi jo noget kulstof via foder og bioressourcer og alt muligt, og vi eksporterer jo også noget, men det er den territoriale metode jo ligeglad med. Den kigger kun på, hvad sker der af optag og udledninger inden for landets grænser. Og det samme er, når vi har nogle kommuner i Danmark, som også laver nogle målsætninger om, at de vil være CO2-neutrale, eller har en målsætning på klimaet, ikke også? Så er det også inden for den kommunale grænse, og der kan man jo godt eksportere og importere CO2 på kryds og tværs af den kommunale grænse. Og det samme er jo inden for bedriften. Og der bliver det måske lidt svært med biokul, ikke også, fordi det typiske pyrolyseanlæg, det er jo typisk knyttet op på mange forskellige landbrug, hvor man kører noget halm eller noget husdyrgødning hen til pyrolyseanlægget, og så får man noget biokul igen, og hvor meget hang det egentlig sammen? Hvor meget var det egentlig, at man bidrog med af halm, og hvor meget biokul skal man så have tilbage igen for at gøre sig selv neutral eller arbejde sig ned mod et lavere klimaaftryk på sin bedrift. Det kan man selvfølgelig forsøge at regne ud. Men det er sådan set, hvor meget biokul man lagrer i sin jord, som i sidste ende er afgørende inden for territoriet. Og det er så det, den danske regering er meget opmærksom på, at hvor meget CO2 kan man lagre i dansk landbrugsjord. Ved siden af det, så er der så en anden opgørelse, som er den her livscyklusopgørelsen. Altså hvad er, når man laver et produkt, eksempelvis hvis man laver mælk, hvad er så klimaaftrykket af 1 liter mælk? Det kan man jo forsøge at opgøre med alle de komponenter, der skal til for at lave 1 liter mælk. Så kan man jo prøve at se, om man kan regne ud, hvor meget CO2 der skal indgå, eller der bliver forbrugt for at producere den her liter mælk. Så det er jo sådan lidt på tværs, og den anskuelse er jo fuldstændig ligeglad med, hvad landegrænserne er. Den kigger på, hvilke produkter, der flyder til, og hvad man så har af samlet produktion, af samlet aftryk på sit produkt. Og det kan man jo vælge at præmiere sit eget produkt på, fordi man tror, at nogle forbrugere vil betale en bedre pris for den liter mælk, eller det korn. Eller man kan vælge at sige, jamen, jeg har faktisk anvendt nogle teknologier. Eksempelvis har jeg anvendt biokul i min produktion, som gør, at jeg har et lavere CO2-aftryk end andre gør. Hvad min gevinst af anvendelsen af biokul er. Og da det er noget, jeg gør additionelt, som det hedder i EU-sprog, altså noget, jeg gør på toppen af det, som jeg ellers vil gøre, så kan jeg sælge det
som en klimakredit. Og det er det, som den nederste af de her, altså toeren med salg af klimakreditter illustrerer. Og det er så klart, at man kan jo ikke gøre begge dele. Man kan ikke både præmiere sin mælk og så sælge klimakreditten. Det er altså helt almindelig snyd. Og det, som også nogen vil kalde double claiming, det kalder vi det i hvert fald i Danmark, hvis man går den vej. Så det skal man selvfølgelig ikke, ligesom man heller ikke kan sælge sin klimakredit flere gange. Men når vi ikke har eller det, som man kigger meget imod i Danmark, det er, at EU får sat et system op, hvor man kan få de her opgørelser af klimakreditter ind i, og at det ligesom bliver styret af en central database fra EU, for på den måde at skabe større sikkerhed om, at der ikke er double claiming. Og EU arbejder med det her, de arbejder i øjeblikket med at ligesom at opgøre, hvordan kan vi sætte en standard for biokul, eller forskellige typer af biokul, og hvordan kan vi opgøre deres CO2-læringseffekt, og hvordan kan vi lave et system, så man kan handle med dem i et lukket system, som skaber troværdighed. Og i sidste ende er tænkningen nok fra i hvert fald det, som vi tænker i Danmark, det er, at man nok vil lave et så godt system, så det også kan indgå i ETS-kvotesystem. Men det gør det jo overhovedet ikke nu. Kan man så kombinere de her to opgørelsesmetoder? Og det mener den danske regering i hvert fald godt, man kan. Så man kan både opgøre, hvis vi tager biokul, hvor meget biokul der bliver gravet ned i dansk landbrugsjord, og så samtidig, så kan man godt have en landmand, der går ud og siger, jamen altså, jeg er en af dem, der laver biokul, og mit produkt, det har et andet aftryk end andre, så jeg sælger min klimakredit. Det, der er afgørende for den danske regering, det er, at kullet bliver gravet ned i dansk jord. Og så må landmanden sådan set selv om han vil præmiere sit produkt, eller om han sælger sin klimakredit. Det kan han gøre ved siden af, uden at det piller ved det andet. Jeg ved ikke, om det giver mening. Om det er forståeligt. Og det, som den danske regering så gør, det er, at de går ud og understøtter det her med en støtteordning. Så de vil støtte, at landmændene går ud og graver eller anvender biokul i deres planteproduktion. Jeg kommer lidt tilbage til det, men her der er sådan, vi har været inde og kigge på klimaeffekten, og det er ikke fordi vi skal gå ned i alle de her beregninger, men det var bare været vigtigt for os ligesom at slå fast, at der er nogle forskellige slags klimaeffekter ved biokul. Der er den her CO2-fangst, som vi snakker om hele tiden. Og det er sådan set den, man kan gå ud og værdisætte og lave en form for salg på i en klimakredit. Og det har vi så opgjort for de forskellige typer af biomasse, nemlig halm og spildevandslam og restfiberen fra biogas. Og nu forsvandt min mus. Der. Kan I se musen? Ja. Jeg vil se den. Ja. Og så er der det, der hedder undgåede emissioner. Så for eksempel for halm er der ikke noget. Men for spildevandslam og restfiber, der er noget, fordi hvis vi tager restfiberen som eksempel, så ligger den hvis den ikke bliver pyrolytiseret efter, at den har været i biogas, så ligger den på et lager, og så bliver den på et tidspunkt kørt ud til en landmand, som også har den på et lille lager, og så bliver den kørt ud i jorden. Og når den ligger på lager, så ligger den og afgasser både noget metan og noget ammoniak, og begge dele bidrager negativt til, altså bidrager med klimagasser. Og hvis man kører pyrolyse ind i stedet for, jamen så undgår man det der lagertab. Så man undgår nogle tab.
og derfor så er de med. Og så er der nogle fortrængningsgevinster, det vil sige, jamen der bliver jo også skabt noget olie, eller noget gas, eller noget varme i pyrolysen, som fortrænger nogle andre energikilder. Og det har man så også været inde og prissætte her, og derfor så er man så kommet frem til nogle samlede summer af klimagevinster på de forskellige typer af biomasser, man bruger i. Og jeg ved godt, der er jo selvfølgelig også træ og alt muligt andet, man kan pyrolysere, men vi har så arbejdet med de her 3 i Danmark i vores projekt. Ja, jeg skal fjerne det. Og så er der så det her med klimakreditterne, har vi så også været inde og forholde os til, jamen er der et marked for dem? Og det er der jo. Og man kan sige, at det fluktuerer lidt, og hvis nu, at der lige pludselig kom rigtig, rigtig mange, som på samme tid begyndte at lave pyrolyse og solgte klimakreditter, vil det så ikke påvirke markedet? Og det ved man jo ikke, fordi det er jo et spørgsmål om udbud og efterspørgsel, så de her priser bliver jo sat efter, hvor meget der bliver produceret, hvor meget der bliver efterspurgt, og det kan flytte sig i tid. Og derfor har det, som har gjort, at man, og det har man påtalt over for den danske regering, og det har gjort, at den danske regering har været med til at sige, jamen okay, så laver vi en støtteordning, som sikrer, at der vil være i hvert fald ikke et tab på at lave pyrolyse, men en gevinst, som gør, at forretningen kan rende rundt. Og hernede, der har vi så kigget på, uden en støtteordning, kan man så få forretningen til at løbe rundt, hvis man har en klimakredit, som man sælger, og at prisen på klimakreditten, den er de her 100 euro, svarende til 750 danske kroner, sådan cirka. Og det kan man se, det kan det faktisk, og hvis man er hen og producerer restfiber, så skal man ikke gå hen og lave bioolie, fordi der er ikke nok energi i det, men man kan få det til at rende rundt økonomisk ved at lave pyrolysegas. Hvis man kører det bare på halm, så er man nødt til at lave bioolie for at få det til at rende rundt. Og spildevandsslam, det afhænger lidt af, hvor meget man får fra spildevandsanlægget for at tage imod det, fordi anlægget vil gerne betale for at komme af med det, og det afhænger lidt af den pris, så derfor så er der sådan en parentes om den. Og der er en masse forudsætninger selvfølgelig i det her, men der er jo også regnet alt ind, der er også regnet ind, at der er et afkast til dem, som investerer i biogasanlægget på, jeg tror det er på 8% endda. Så det er lidt konservative beregninger. Skal jeg se, om jeg kan få lov at skifte det. Ja. Så lidt om de samfundsmæssige gevinster ved det her. Først har vi jo kigget på, hvad koster det at nedbringe emissionerne i dag med kendte teknologier, og det er jo så det, der hedder BECCS og DACS. Altså BECCS, det er der, hvor man brænder halm af og fanger CO2'en fra den afbrænding, og der ligger prisen på omkring de her 1.500 kroner per ton. Og det samme det gør det i det, der hedder DACS, som jo er nogle store anlæg, der samler CO2'en op fra atmosfæren og ligesom prøver at gemme det. Der ligger prisen endda endnu højere. Men det er så de teknologier, som vi ligesom kan sammenligne os med. Og hvis vi så kigger på, hvad er prisen for at køre med digistat, det er det her restfiber fra biogas. Og hvad er prisen for halm? Jamen så kommer vi til nogle skyggepriser, som er væsentligt lavere, når vi ikke tager sideeffekter med. Og når vi så tager sideeffekter med, så for halms side,
så bliver den endnu lavere, og den stiger en lille smule ved halm. Undskyld, sagde jeg halm først. Fra biogas digestat, der falder den lidt, netop fordi, at vi jo kom af med nogle af de der uheldige klimagasser, der er under lagring. Og ved halm, der er det omvendte, fordi at halm faktisk har en positiv værdi, når vi udbringer halm og nedmulder det frisk, kan man så at sige, i jordbruget. Det bidrager til en bedre frugtbarhed i jorden. Derfor så stiger det en lille smule også. Og så kan man så lægge de her klimakreditter til også, og så kommer man op i det grønne, i mørkegrønne felt. Men der hvor den danske regering har været inde og kigge, det er, altså hvis vi kan støtte industrien, sådan så at de her tal, de går i 0, jamen, eller i hvert fald i et lille plus, jamen så er det bedre for os, og så vil vi gå den vej. Og så tænker vi også, at industrien vil gå den vej. Fordi det er usikkert, om man kan få den her klimakredit med. Så det er derfor, at regeringen de så går ind og siger, jamen vi vil gerne lave en støtteordning, som gør, at vi får hævet det her lille minus, eller større minus, op til et plus. Så det er der, hvor vi så ligesom står nu, hvor vi har en strategi fra regeringen, som kom ud nu her i efteråret, som siger det, som jeg sagde før med reguleringen, som jeg ikke har været så meget inde på, men altså, at vi har brug for nogle regler, som sikrer, at man kan komme af med biokullet på en forsvarlig måde i landbruget, og det er så under udvikling, hvor man så ender og kigge på, er der nogle uheldige effekter, og skal vi sætte nogle grænseværdier, og hvad for nogle grænseværdier osv. Så det er nok det, som man arbejder mest med, og så er der så nogle andre ting, vi også kigger på. Hvor skal de her pyrolyseanlæg ligge henne? Det er altså noget, der i Danmark bliver placeret i en planlov, så det er man også inde og kigge på, at kommunerne skal kigge mere aktivt på, hvor skal pyrolyseanlæggene ligge henne. Og der etableres også en national taskforce, hvor man imellem myndigheder udveksler erfaring omkring, hvordan kan vi gøre det her smart. Så er der selvfølgelig den her etablering af tilskudsordningen til lagring af biokul, som er helt central, og som man ligesom venter på kommer. Og det tænker jeg, at der hvor regeringen virkelig skal skynde sig, og helst ikke må komme for sent i forhold til det, som de lover her med 2027, fordi vi har en pyrolyseindustri, det kan være Søren også kan sige lidt mere om det, som måske også er en lille smule afventende på, om det her det nu bliver til noget, og hvornår bliver det til noget, og hvordan ser reglerne mere konkret ud i forhold til at modtage støtte. Og det skal så også lige siges, at vi har ikke nogen politisk aftale, vi har en aftale mellem regeringen og nogle eksterne parter. Det der foregår lige nu i Danmark, det er, at man forhandler den her grønne trepartsaftale politisk mellem partierne i Folketinget, og først når den er ligesom forhandlet på plads, og at vi stadigvæk har en støtteordning skrevet ind i de papirer, så kan vi gå videre og sige, at vi har grundlag for den her støtteordning. Så der er nogle ting, som ikke er på plads endnu, men som folk altså sådan går lidt og regner med, det skal nok komme. Og så er der nogle forskellige andre ting her, som står med, jeg tror min tid begynder også at rende ud, så jeg tænker heller ikke, det er det vigtigste. Det vigtigste er, at vi får den her tilskudsordning, og vi får nogle regler. Og så jo fra dansk side, så vil jeg også bare sige, så man er meget aktiv i forhold til det her EU-spor,
hvor man rigtig gerne vil have, at EU tager sig af det her med at lave nogle standarder for biokul, og for klimakreditterne, hvordan de skal regnes ud. Tusen tack Nikolaj. Ja, tusen tack. Det var väldigt spännande föredrag och en väldigt unik satsning som Danmark gör, och jag synes du forklarte det her väldigt bra med ganske kompliserte ting med karbonkreditter og sånne ting, og også men den satsing som gjøres, så tusen takk for det Nikolaj. Da har jeg fått et spørsmål her, og så kommer det sikkert flere, så vi kan starte med det som har kommet inn, og nå kan vi også bare skrive i chatten, eller så skal også mikrofonene være åpne nå, hvis noen vil spørre direkte, men bare rekke opp handa først. Men vi har fått et spørsmål, og det i områder i Norge med mye husdyr en utfordring med for mye fosfor. Det vil bli strengere krav til hvor mye fosfor man får lov til å bruke. Altså vi har en ny gjødselbruksforskrift på gang, og norske myndigheter vurderer et omsetningskrav for resirkulert fosfor. Det et tema i Danmark? Det og det. I hvilken grad gir det begrensninger, og hvor? Ja, og det ligger helt klart begrænsninger ind over. Vi har i Danmark også en regulering på fosfor, der hedder fosforlofter. Så det betyder bare, man kan sige, man har maksimalt, at man må udbringe 30 kilo fosfor per hektar i Danmark over en 3-årig periode. Og det er nogle ting, som betyder rigtig meget for især kvægbrug. Og vi mælk og storfe, altså køer, ja. Ja, især mælkeproduktionen er udfordret på fosforlofterne. Og det som vi faktisk kigger på i SIP-fonden her som en lille ekstra analyse, det er, kan biokul være et middel til at flytte fosfor fra de her meget udfordrede bedrifter til nogle andre bedrifter, som måske ikke er så udfordret på fosfor, men som mangler fosfor. For der er også en ressource, altså fosfor er en ressource, ikke også, og vi vil gerne ligesom recirkulere det, som vi kan recirkulere. I Danmark har vi en skæv balance, så i Jylland og altså i Vest Danmark er der alt for meget fosfor, og i Øst Danmark er der for lidt fosfor. Så vi vil gerne regne på, om er der en mulighed for ligesom at give det mening, og er der økonomi i at køre biokul over længere afstand for at kunne sprede fosforen mere hensigtsmæssigt. Så det er et tema, ja. Ja, og så det vel sådan, altså man kan jo pyrolysere det meste, og det afhængig av hvad man pyrolyserer, og hvad man får for både næringsstoff og tungmetaller og sådan ting. Så akkurat her det jo reststoffer fra landbruket som dere fremst skal pyrolysere, og da får man da anta at det blir en viss, at det blir en del fosfor med i biokullen da. Ja, altså det forsvinder ikke fosfor fra biokullene, men noget af det kan blive hårdt bundet. Og det er det, man er ved at undersøge. Hvor meget af det er plantetilgængeligt, når vi er færdige med pyrolysen? Ja. Ja. Bra, tak. Har jeg foreløpig ikke fått inn noe mer spørsmål i chatten? Jo, det et spørsmål til der. Ja, det en kommentar til gjødselforskriften. Ja, beklager, okay. Det var et spørsmål. Ja, okay, beklager, her var det. I utkast til ny gjødselforskrift, nå vi i Norge, ikke husdyrgjødsel listet som råstoff til biokullproduksjon. Altså den her på høring, den her forskriften, for dere som da ikke bor i Norge. Og det dermed ikke tillatt at pyrolysere, men det vel i Danmark og i EU, så langt jeg har forstått, ikke sant? Altså det ikke noen begrensning på hva man får pyrolysere sånn sett da. Jeg forstod ikke helt spørsmålet. Nej, altså så som det ser ut i våra nya gödselregler som kanske kommer i Norge da, alltså det forslaget, så har man ikke satt opp for eksempel husdyrgjødsel som et råstoff for biokull. Og da, jeg tror det for man da redd for den fosforen. Men de begränsningarna finnes jo ikke i Danmark eller i EU som jeg har hørt om. Ikke sant? Ja, altså i Danmark der har vi bare de her, også som jeg sagde, vi har nogle
Det er nogle nationale regler, det er ikke EU's regler. Det er nogle nationale regler, som gør, at det er meget, meget bøvlet for en landmand at søge om tilladelse til at bringe biokul ud fra husdyrgødning. Det er, man skal spørge kommunen om lov hver eneste gang, man gør det, og det er en tung procedure. Men det er ikke umuligt. Men det er så der, hvor vi har peget på, at der er behov for, at man ligesom har nogle mere smidige regler for det. Ja, så der har dere på en måte litt strengere enn i Norge og Sverige, da, at man faktisk må be om tillatelse for å spre biokullen hvis man da har, om man er landmann eller bonde. Så der ligger begrensning i Danmark da, men ikke på selve produksjonen av biokull da, av husdyrgjødsel. Man må be om tillatelse for å spre den. Ja, nei, men veldig bra. Kan jeg bare ha et oppfølgingsspørsmål på det? Fordi altså, det er vel mest restfibre fra biogassanlegg som pyrolyseres, ikke husdyrgjødsla som sådan. Er det ikke sånn? Jo, det er det meste. Der er også nogle biogasanlæg, der kører kun på halm, men de fleste de kører på husdyrgødning. Ja, så det vil være den bioresten eller biogjødsla som blir pyrolysert ikke rett fra gården, for å si det sånn. Ja. Så har jeg bare vi skal snart ha pause, et sånn oppfølgelsesspørsmål, og du vet jo hva det går på, Nikolai, for vi har diskutert det her, men bare så du er på karbonkreditene da. Hvis jeg da har forstått det riktig, for det er også en diskusjon i Norge i hvert fall om det her, så er det så langt bonden, landmannen, ikke selv sier at han for eksempel har en lavere CO2-avtrykk på sin melk, og han selger den til merpris, utan kun på en måte vil enten redusere sitt CO2-avtrykk i en klimakalkulator, eller for eksempel i deres system redusere sin avgift eller sånn, så kan den bonden registrere sin klimakreditt, eller karbonkreditt som vi kaller det, på sitt selskap, når han gjør sitt klimaregnskap, men så kan også kommunen den gjøre det uten at det ses som en dobbelttelling, så langt man ikke putter det til noen miljøverdi på produkten. Det er sånn vi skal forstå det, ikke sant? Det er det, ja. Ja, nei, men kjempebra. Takk. Nei, men da sier tusen takk til deg, Nikolai, for et veldig spennende foredrag. Og nå har vi, hvis du har tid, får du gjerne bli med resten, eller velger du selv, men takk for at du kom.